Det var der tre andre, der også lige sagde. Præcis, det var derfor, Åh, jeg sagde det var det. lidt bedre, da nu vi sagde det. Nå, men det er jo det. Hvad så, prøver du, Fondok? Ikke noget, ikke noget. Jeg prøver ikke noget. Nej! Nej! Nej, kan lige begge to ned. Jamen, jeg skulle jo på løft af Fondok. Det er ikke noget, folk. Nu kører det så meget. Nu kører det så meget. Hvad så det altså? Det er KBTS Saki The Mission, som ikke er. Det er bare standarden, du ved. Og jeg havde et job. Ja, og jeg fejlede. Så det var at sige vores navne rigtigt. Jeg ved ikke, hvem af jer, der skulle være The Mission, men der er en af jer, der er The Mission. Jeg vil gerne være The Mission. Men så igen, hvem var det også, der sad og slurpede et eller andet? Det var mig. Jeg er trold. Der var sådan, det var bare sådan en. Så vil jeg faktisk sige, at jeg næsten er lovlig, undskyld. Det distraherede mig. Jamen, det var da derfor. Altså, jeg var i fuld gang. Jeg var inde i virkelig in the zone, og så. Oh my god, jeg lægger for sygt. Jamen, Kobe, hvad spiller vi? Det er jeg ikke fortalt. Hvem er der har det der ild? Det er mig! Det er mig! Nej, det er fedt. Jeg ikke fortalt, vi spiller Bedwars. Nej. Men er det det, vi spiller? Ja, det spiller Bedwars. Ja, Pondok, han er døende lige pt, hvis I kan høre det på ham. Ja. Jeg lægger. Wow, Kova, du har flyhacks. Yes, to af dem. Det her, Luffy, hvorfor kommer du herhen? Hvorfor ikke? Hvorfor kommer du herhen? Lad mig være, okay? Men, skal vi lige gå og flække deres sengel, hvor vi er? Jeg kan ikke se, du bygger. Kan du ikke? Nej, what the fuck? Hvad nu? Hvad laver du? Jeg teleporter rundt. Jeg ved ikke, hvad der sker for mit net. Nå, du fandt. Okay, det er lige flækket gul, drengene. Det er nemt. Okay, jeg er lige død, men ja. Ej, what? Wow, jeg er død også. Vi er lige gang med at vinde spillet. Rød kopper. Jeg får den ned. Respawn. Kobe, tager du lige ud, når du lige får vores diamond? Gutter, jeg tror måske ikke, det lækker mere for mig. Super. Fantastisk. Jeg tror, det er lækker for mig. Jeg tror også, det er lækker for mig. Jeg skal nok stoppe. Gul er ude nu. Er det helt ude? De er ja, helt ude. Vi skal bare lige passe på blå. Ah, det var fordi, der var for mange i på mappet, så kunne min, min net ikke klare det. Synd for dig. Og du siger, at min computer er lort. Ja, det er jo nok ikke en computer, det er mit net, det er en flunk. Dit net bør da ikke blive påvirket af det. Jo, det bliver det. Det er fordi, at de andre så. Det var sgu da også bare en joke, mand. De ved nu, fordi jeg er den bedste spiller herinde, så bliver de nødt til at tage ham ud, jo. Jamen, prøv lige at høre. Nu flyhacker de bare op, kan jeg jo se. Fordi, ja. Hvad sker der? Hvad laver du egentlig derhenne? Mig? Wow, hvad sker? Nej, det var. Gud, er jeg død egentlig? Hvad sker der her? Hvorfor kan han ramme? Hvorfor kan han ramme mig på den måde? Det forstår jeg altså ikke. Det plejer man ikke at kunne. Der kommer en. Der er en der. Gå nu væk. Jeg har taget røde seng ud, gutter. Nice, jeg har lige dræbt ham. Jeg tror altså, der er noget galt med det her map. Eller med den her server. Måske. Det føles helt forkert. Men det er som om, det kun er halvdelen af os, der er påvirket, ikke, Kåre? Jeg mærker intet. Altså, jeg har det bare super duper fjong. Jeg rusher lige hen til blå nu. Det gør jeg ikke, fordi de har set mig. Altså, jeg må sige, jeg bemærker ingenting overhovedet. Intet. Godt, og jeg vinder bare. Og dog, ham der. Okay, jeg bemærker alt nu. Jeg bemærker alt. Det er en nordsøver. Er det rød? Hjælp lige, Fondok. Hvad? Nej, det er nu. Hjælp. Skal jeg komme over hele forbittebistanden? Tjøs! Bistand, tjøs! Der fik jeg en. Så skulle du ikke få den ned, jo. Det var ham med det lave HP, du fik. Oh. Ja, selvfølgelig var det det. Så døde jeg så. Ja, men Saki, jeg troede, du havde taget dig seng ud. Det var Slovenia-video, der lige nøjede mig der. Wow, så kommer du bare på en slovensk YouTube-skummelside. Skummelside. Ja. Nej. Jo. Tis mig i øret, Berit. Det er den samme video, der dræbte Kovartis. er du gerne, han kan clickbait den? Nej. Det var der ikke nogen, der så det. Det var virkelig ikke nogen, der så. Det er Saki faldet ned i vejret. Lol. Jeg skulle hoppe en blok, det kunne jeg ikke. Bare roligt, det sker selv for de bedste. Og de værste! Kuma! Nej, hvad sker der, dreng? What? Hvem er det der dårlige okay, forvorsom? Løb han forbi dig, uden du opdagede ham? Nej, det tror jeg ikke. Han kom bagfra, det tror jeg. Det tror jeg lidt. Løb han lige forbi mig? Jamen, han kom over fra den side, du kom fra jo. Godt, det er muligvis min fejl. Jeg tager den ikke på mine skuldre, men nej, det er også fint. Altså, nu er det noget værd, du dør nu. Mener du, han kan ikke ramme? Nej, men når du er død, så siger du, hvad mener du? Altså, nå, okay, du vandt faktisk. Jeg er stolt af dig. Selvfølgelig. Han er lukket.
Så lad være med at gøre noget dumt. Lad os lige rush, gutter. Ja, det, det er jo noget dumt. Altså, jeg har købt Sharpness til os, drenge. Jeg siger det bare. Det synes jeg er rigtig godt. Jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg har ikke glemt. Hvad er det egentlig for en PvP-mode, som det er? Det nye. Eller? Det gamle. Du spammer det gamle. Bare. Hypixel er altid det gamle. Nå. Du kan bare spamme alt det, du vil. Så det er derfor, jeg står og venter. Husk trudens runde! Okay, nu hvorfor venter du? Stærkt. Wow. Har I tilfældigvis en diamond, så jeg kan købe... Ja, jeg har en diamond. Protection. Værsgo. Kovartis. Bader! Tak. Hilsen. Hjælp, stop. Hvorfor sagde du hilsen? Hilsen. Ja, det var fordi, jeg prøvede at sige noget andet. Det lykkedes ikke. Kirsten? Prøvede du at sige Kirsten? Ja, selvfølgelig. Jeg prøvede at sige Kirsten. Hvorfor prøvede du at sige Kirsten? Ej, what? Hvad er det, de har lavet dem her? Man skal altså ikke lave en sake her, og så falde ned i et. Er du galt, der er laks? Ej, okay. Rød har den mest irriterende base, jeg nogensinde har set i mit liv. De har sådan, de har lavet jamen, sådan en tårn. Jamen, rød har kun én mand tilbage. Hvorfor er det? Åh, er du gal, mand? Det er bare... Han er helt deroppe. Er I klar? Jeg skyder ham her. Jeg skyder ham herfra. Okay. Med en fire charge! Hvor ser I rød han? Åh, han er oppe i skyerne! Nu en mand! Den fløj lige forbi ham. Han kunne have slået mod, jo. Hvorhen? Fortæl. Han er oppe. Nå, der, yes. Jeg rammer ham også med en fire charge. Ej, den skød skæv. Det sker jo. Nå, han er deroppe. Okay, jeg skulle til at sige, jeg ved ikke stadig, hvor han er. Godt lige du sådan halv kvarter. What? Hvad nu? Halv kvarter, halvfileret. Hov, er det en blå en? Blå TNT også. Det er en blå. TNT er rød. Jamen, stort, det er nu, hvorfor? De der firecharges der, de flyver altså lidt skævt. Ja, de flyver meget skævt. Jamen, han er tilbage over øen nu. Er han det? Ja. Åh, han er lige derop. Hvor det? Nu slår jeg ham ud over. Nå. Ja, ja. Åh, der kommer han. Jeg fik alle hans ting. Skal vi bare lige gå over og flække, hvad hedder det, blå, der er seng med noget TNT? Vi skal ind i midten, gutter. Nej, vi skal ikke ind i midten, vi skal frem med. Det er jo for sent at gå ind i midten nu, altså du, vi skal bare over og flække dem. Hvor meget har de på deres seng af beskyttelse? Det ved jeg ikke, men jeg har et stykke TNT. De har i hvert fald, hvad hedder det, Jonathan, de har, 3. De har været inde i midten, så de har nok også... De har 3. Jeg tror ikke, der er ikke nogen, der bruger obsidian i det. Er der ikke det? Hvorfor er det der en zombie? Det kan man få. Er der nogen, der vil købe nogle fire charges, så vi lige kan skyde dem på muren, så de ligesom falder ned, og så kan vi løbe på den? Ja, god. Okay, så hvis der... Okay, jeg vil ellers... Hvis jeg har buen, så står jeg og holder min skak. Det er smart ting. Fordi så tænker jeg, så løber jeg ind, placerer TNT'et, og så dør jeg. Og så er jeg selvfølgelig ude, men så kommer I ind, og så tager I dem i sengen og sådan noget der. Jeg er lige et øjeblik, så er klar. Okay. Så længe du ikke dør på slovensk video. Jeg kan ikke love noget. De har altså egentlig midt, der går sammen med Emeralds helt altså okay, meget, der. Og jeg tror ikke, jeg rammer ham, når han går tilbage igen. Gutter, jeg opgår der, vores gear mere. Okay, han død. Team upgrade, vi har bedre armor. Der, han er der. Tag ham. Ej, rolig nu, for nok. Nå, okay. Gem nu de skud der. Okay. Ja, okay, de har bare 3 og uld på sengen. Gutter, jeg kommer over til jer, og så flækker vi dem. Okay, nu dækker de det bare yderligere til med uld. Altså, det virker altså ikke, at de har super godt styr på, hvad de laver. Men har, altså, vi igen, har vi det? Jeg har ikke ramt den eneste skud. Har du ikke? Okay. Nej, hvor er det dårligt. Sådan, yes, der. Han er 9 tilbage. Uh. Nå, nu kommer der en imod os. Det er lidt tørt. Han har tabt ham der. Han ved ikke, hvad han laver. What? Ja. Det var rimelig vildt, det der. Men alligevel også imponerende, gutter, at du snød os lige. Hvad nu? Gutter, vent! Hvad nu? Hvad laver se du? Se over mig. Hvad gør det? Wow, det er svært! Oh my god, jeg er pro. Drik det! Men forsvandt det? Hvad lavede du? Nej, det står der stadig. Nå, det var bare hvordan gør du det? Nu rusher de altså, drenge. Det er fordi, jeg er vanvittig. Oh, jeg lagger, gutter, så hvis de kommer over, så er jeg død. Det er i orden. Du er død, Nufi. Du er død. Åh, oh, døde du allerede? Gutter, jeg faldt ned! Nej, du gjorde ikke. Bare for sjov. Lololol. Skal jeg løbe over og placere TNT på deres seng, og så bare løbe? Eller smadre? Jeg er bare dø, Kuma. Åh, dø. Svageste lød. Farvel. Kom så. Har de nogen buer? Kovartes! Jeg tror ikke, de har buer, faktisk. Altså, de så, er ikke skudt. Okay, hvis de ikke har buer, så gør vi sådan her. Så blokker vi sådan hen, og så ind over dem. Okay. Jamen, de kan vel nå at købe. Go, Nufi. Åh, oh, der var en, der hoppede i vores. Så er det også. Nu er det nu. Nej, dreng. I bliver snydt. Det er nemlig det, vi gør, Saki. Det er du fuldstændig ret i der. Ja. Der tager du slet ikke fejl. Der var en, der røg ned der. Okay, det er godt. Yes. Den er færdig! Jeg er så fast, dreng. Ja. Jeg er død. Nej, sådan der.
Det var en victory. Det var meningen, hele holdet skulle klare det, Kuba. Jeg sidder lige, jeg sad fast i sådan der, da det var sengen. Og der, hvordan laver du det så svært? Det er sgu da skide sejt. Det er hacks. Nice. Altså jeg siger bare, jeg var næsten MVP fra os, altså siger det bare. Du var den eneste, der ikke rullede. Ja, ja, men jeg offrede mig da 110% for holdet. Der var selvmordspumper. Det skal jeg også uden at dø, Kuba. Det er lige jo, kan man sige. Shh, I skal ikke tvære i det på den måde. Kovartes. Oh. Velkommen til anden runde, drenge. Jeg vil gerne have en bajter. Gutter. Okay. Gutter, man, på det her map, ikke, der er en tradition her. Man lægger alle de ting, man har, ned i kisten, og så hopper man lige Void bare en gang. Bare lige for lige at vise, man er overlegen. Nej. Det er vi ikke. Jeg gør det ikke. Det var da altså, nu er det kun dig, der er tosset nok. Jeg gjorde det, men jeg røg bare tilbage. Super, jeg laggede. Det var sikkert ikke engang bevidst, var det det? Du fandt det. Nej, jeg laggede. Nej, ja, selvfølgelig er det ikke bevidst, du lagger, men... Jeg hoppede ud over kanten, mand, men det fik jeg ikke lov til. Du faldt. Der sagde spillet, ikke nej, det skal du ikke have lov til. Jeg er klar til at slå grøn i bare, hey da. Hvad for satan sker der? Hvad laver du? Lagger du meget? Jeg røger bare hele tiden tilbage til vores seng. Ja, okay, det lagger helt exceptionelt. Du må blive der beskytte den, så. Nej, men det gider jeg ikke. Jeg er ikke det er ikke mig. Jeg er ikke beskytteren. Oh, wow. Der, jo. Nufi, hvis du var en mor, ikke, så ville du være sådan en hjemmegående mor. Så hjemmegående husmor? Er det det, du siger til mig? Ja, sådan, det er sådan en... Stærk, Kuba, det var mig. Housewife der. Okay, I var allerede fight derovre. Ja, det bliver vi bare fight derovre. Jeg kommer og hjælper! Det ser ikke godt ud, det der forårsøj. Jo, jo, jo! Hvad mener du, I ser godt ud? De er jo lort. Men jeg er død. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg har smadret deres seng. Nå, er den smadret? Ja, nemt. Altså. Ja, okay. De er helt ude. Grineren? Ja, det er nemt. Super grineren side. Ej, lad være. Og jeg prøver ligesom, jeg kan få styr på midt, så. Nej, hvorfor fik jeg ikke lov til at få den? Nå, men jeg hopper her. Det er ikke sjovt, det her. Hvem er det, der bare miner ind der? Hop dog bare ned. Og ja, okay. Nej, det er fidget far. Så. Nej, fidget fandt. Logger ind, det var da... Fidget prut fandt. Ferd. Han død. Hvad er det, du prøver at sige, Kåre? Det var fordi, han sagde fidget far. Fidget far. Det er du problemer med den der? Eller Fondok, var det der? Nej, det er kalkuleret, det der. Der det er det lige at hoppe i Void. Ja, vi krydser lige over. Nej, det gør vi ikke. Det var det. Rød er på vejen i midt. Så går vi over flæk og rød. Kom så, Kovati. Vi gør det her. Kom så, Kovartis. Hvad er det, du lige laver? Guider dig selv op. Jeg er ikke Kovartis. Så gejlet, Kova. Kovartis er en livsstil. Hvad sker der for alle? Google, de har altså de der silverfish all over til place. Ja, men der var lige en, han nåede lige at spawne 12.000 af dem, inden der var han død. Jeg tror, han døde to, men... Det er altså også 12.000. Det er mange. Jeg dræbte en. Nice. Jeg kommer med dig. Er det dig, der er ude på Gulsø? Nej, det er mig. Nå, du er færdig. Kom igen. Øj, hold ham. Nå, hvis du kunne holde ham der væk, så havde jeg altså lige kunne tage dig seng ud. Jamen, de har tre på. Ja, det er også derfor, jeg ikke nødt til at tage den. Men ellers sådan... Ej, han kan hoppe rød. Ah, nej, kom tilbage. Nå, okay. Ja, fedt call. Ej, det er jeg ked af. Kom tilbage, hvis du går fremad, drenge. Ja, men der er også rød. Jamen, rød er ikke en trussel. Nej, dem er vi ikke bange for. Vi er ikke bange for nogen af dem, altså. Jeg er slet ikke bange for rød. Selv uden en livsforsikring, men så er vi overlegne. Skal vi så ikke lige tage rød ud? Jo, snilt, lad os. Kom, tag min hånd, marcher gennem gader og gennem stræder. Okay. Jeg er ikke blokket, så jeg kan ikke komme derhen. Vi skal ikke bare lige gå over til kolen. Jeg har 32. Bare vent. Vent på mig. Hvor er du? Vent nu lidt, Kuba. Jamen, jeg gider ikke vente. Nej, okay. Jeg bliver nødt til at hjælpe drengen jo. Altså. Jeg havde ikke gjort det. Nej, du løber bare ind og smadrer en seng. Gutter! Hvad nu? De sutter. Faktisk er det dårlige, men fuck. Fire mod en, det kunne jeg alligevel ikke. Fuck, rød også blevet, vi mangler kun gul, drenge. Okay, er du sindssygt, det er nemt i dag? Ja, vi er bare... Det er jo fordi, vi stormer bare. Folk får ikke tid til at give op eller noget. Jo, de giver op. Nej, det gør de ikke. De får ikke tid til at give op. Vi har dræbt, men de når at give op. Så du blokker med igen. Hvad du bør ikke gemme ud over, right? Det er ikke sjovt. Om der. Jeg går lige ind og køber et stykke TNT hos dem.
Men har du en... Nå, okay. Jeg tror, du vil have en pickaxe. Der kommer en gul. Jeg tror godt... Er det ikke bare... Det er bare et stykke træ, vi skal smadre? Ja, men jeg er død. Hold mig lige for dig. Okay. Ja, der sænker væk. Okay. Åh, ui. Der var lige ved fandet. Jeg vil så også lige sige, at mit problem var lidt, at jeg havde den der trap på mig. Ikke noget. Det var bare... Nå, har vi dræbt dem? Ja, de er færdige. Wow, jeg ved ikke, hvor den sidste er. Er der en sidste? Han var i Void, eller hvad? Han gemmer sig bagved, det ved man. Nej, det gør han nok ikke. Jo, han gør. Jeg kan se ham. Gør han det? Nej, det ved jeg ikke. Du er vanvittig. Jeg har lige prøvet at være her, men hvad sker der? Hvorfor man kan gå sådan ovenpå, så er der sådan en en fedt sted at være. Åh, nej. Er det sådan rigtig fedt, Saki? Det er rigtig fedt. Det er nok det fedeste. Hvordan kommer man tilbage? Jamen, han er ikke deroppe. Nej, fordi så ville det være blokket op, tænker jeg. Gud da. Ja, præcis. Så er han ud og slettet sine spor. Jo, men vi kan vel prøve at... Altså, jeg tænker, måske hvis han var klog, så ville han gå over til at bruge sig. Gud da, vi skal have opgraderet alt vores gear, gud da. Vi bygger et fort, drenge. Jeg opgraderer vores gear. Vi skal have sharpness på drengen, gud da. Husk at købe armor. Nå, er det der, han er? Hvor er han? Jeg tror, jeg ser ham. Hvor er han? Han er lige her. Nå, han står i midt. Nej, vent med at dræbe ham. Det er mit kill. Det er mit kill. Nej, du skal ikke tænke. Vi skal opgradere vores fuldt. Juhu! Nej, jo, nej. Jeg synes altså alligevel, det var risky, at de tog chancen og gik efter ham, uden vi er opgraderet. Ja, også specielt, når vi stadig havde en seng og sådan noget der. Altså, jeg synes, det var rimelig risikabelt, dreng. Det var ikke farligt. Vi spiller altså alt for... Godt. Jo. Nå, drenge. Lækker serveren også helt exceptionelt meget lige. Ja, det er de længste 5 sekunder i mit liv. Sådan. Nuffy, den her elsker du. Hvad så, Saki? Hvad vil du sige til mig? Nej, men du hopper ud over. Jeg står klar, Saki. Jeg gør det, når det er, du mindst venter det. Når det er, du lige har fået alt gearet. Så gør jeg det. Hvad kan man? Eller hvad gør I? Han er bare ikke så tilfreds, når jeg spiller min Fiend Under the Sea-sang, så plejer han at suicide, men... Nå, det kan jeg godt forstå. Nej, også lad du for jer. Altså, det er jo ikke fordi, du synger godt. Nej, det er, der er helt overhovedet. Der er ikke engang sang på. Det er bare lige mundtrompeten der. Nå, så er det fint. Fyr. Næh, men jeg venter lige til, at han har fået noget mere gear, så er det sjovt. Er der ikke en, der kan komme med nogle blokke, for jeg lige hoppet ind til dig? Du er da ondskabsfuld. Jeg kommer nu. Nej, du skal da bare ikke være så mobil, og du bare dræber dig selv, når der er, at der er lidt svung. Hvor er du hoppet ind henne? Lidt svung? Jeg er inde ved. Okay, jeg kommer nu. Du går da hen til rød? Ja, det er bare fordi, jeg kan. Vent, hvorfor byggede du ved siden af mig, Saki? Det var da dumt. Fordi... Ja. Jeg vil have din vej. Jeg ved det på, at du ikke havde taget nok blocks med, så jeg kunne komme ud. Wow. Jeg er døde, dreng. Tror du, jeg er urutineret, eller hvad? Ja, lidt. Hvad sker der for det lag her? Du står stille. Ja, og jeg samlede ikke noget op. Nej, det er, fordi jeg kom og tog det. Nej, Kofa, det var ikke det. Inden du var her. Det der var godt. Nej, grønsø, jeg er på en skildpadde, det her. Nå, det er vi alle sammen. Det har jeg nok til før. Grønsø. Wow, og du spiller det her map hver dag, altså. Kom jeg har spillet det her map ret mange gange, faktisk. Hvad mener du med skildpad? Nå! Ja, præcis. Han havde heller ikke set det. Jeg har ikke set de der hoveder. Jeg har spillet det én gang, jeg har set hovederne. Åh, du er sej, hva'? Du er nok den sejeste, jeg kender. Tak. Hvad, er du bare sej, eller hvad? Hvad? Jeg ved ikke. Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Jeg sagde bare, du sej nu, eller hvad? Det var der 3 andre, der også lige sagde. Præcis, det var derfor, jeg sagde. Det var lidt bedre, da nu vi sagde det. Nå, men det er jo... Hvad så prøver du, Fondok? Ikke noget. Ikke noget. Jeg prøver ikke noget. Nej! Nej! Kan lige begge to ned. Jamen, jeg skulle jo følge efter Fondok. Det er ikke noget i folk. Nu kører det så meget. Nu kører det så meget. Hvad er det, teammates, der vi har valgt at tage med på? Ej, hvor er vi dårlige. Ej, hvor er vi dårlige. Jeg er ikke tilfreds. Jeg er slet ikke tilfreds med det der. Jeg har lige været tilbage og købe en bue, og grøn er stadig ikke noget ud til den her dig, men jeg ved ikke, hvad det er, de har gang i. Det, jeg er mindst tilfreds med, det er det her lag her. Det var da sygt. Ja. Jeg er også lidt utilfreds. Jeg døde lige. Ja, det så jeg. Det var rigtig sjovt. Altså, du har bare travlt med at se mig dø, eller hvad? Du laver ikke andet end at se mig dø. Jeg laver faktisk ikke noget. Jeg går bare rundt. Gutter, jeg sætter altså lige et flot våbenskjold over vores sæk. Okay. Sådan. Jeg hader dig. Wow. Det er super flot. Koster det egentlig noget at købe det der sådan herinde? Er det kaos købe det? Ja, hvis du har nogle af de der... Jeg forstår det ikke selv, hvordan jeg har, der har det der, men det har jeg. Ej! Nej, jeg faldt lige ned. Nej, jeg var bare ved at dø på grund af lag. Det lagger helt vildt. Blok-lag. Nej, det gør jeg. Når du blokker dig op, det skal man altid være forberedt på. Det tager 1000 år. Jeg kom lige til at købe en forkert pickaxe. Ja, jeg går nok gang i. Altså, jeg faldt ned og tog damage, men jeg tog sådan damage et par sekunder efter, jeg burde. Det er lidt mærkeligt.
Det er dumt. Men det er en del af charmen, ikke også? Nej. Du er charmerende. Nej, det er han altså ikke. Skal vi bygge over til grøn, eller skal vi lade være? Jamen, jeg har prøvet at komme herop, så har jeg lige sådan en secret vej. En secret vej? Den ser de altså aldrig komme. Jeg synes altså, det er irriterende, det der, når man piller op, ikke? Og den så lækker. De har hjernedød meget indstående på Ja. Jeg tager rød seng ud, gutter. Den der skyder lige over, han er irriterende. Ej, rød seng er ude. Ej, hvor er det irriterende. Den er taget ud, gutter. Okay. Jeg kan godt løbe tilbage og prøve at købe et stykke TNT, og så kan vi prøve at springe os vej derind. Her, tag mine diamonds med. Okay. Gutter, hvorfor har vi ikke været inde med et blå her diamonds? Eller diamondtøj. Hvad hedder sådan noget? Diamondtøj? Jamen, Jette, du går da bare derind. Altså, der er ikke noget, der står til hindring for, at du gør det. Jamen, det er fordi, jeg ikke tør, når jeg ikke har fået lov af far, mand. God tur, Nufi. Gør det. Far? Men gør det lige for en af diamonddøerne, så du gør det for sig egen. Det er åbenbart Saki, der er far, mand, fordi det var ham, der svarede. Nå, okay. Ja, ja. Jeg sagde sgu da først, at du godt bare fra nu af. Fra nu af skal du ikke kalde ham Saki. Jamen, du spurgte, hvem der var far. Nej, det var ikke mig. Nej, det var mig. Nej, så får jeg ham ikke engang. Jeg skulle lige sige, jeg har fået det mest random kill, jeg nogensinde har fået i mit liv. Men jeg vil så også sige, at jeg har det helt okay med ikke at være far. Er du sikker, Daddy? Nej. Altså. Nufi, fra nu af, så skal du ikke kalde ham Saki mere, så skal du kalde ham far. Okay. Eller Faggy. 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 Faggy, Faggy. Det giver mig dårlige minder om den skide motorcykel på GTA. Den er lækker. Sorte scooter. Jeg kommer altså lige til at købe en spraycan, dreng. Stakover. Noise. Er det ikke den, der Luffy går og laver? Jo, men du kan ikke, de koster gratis. Det ja, jeg ved det godt. Men det er bare stjæle. Hvis vi har en masse guld, så kan vi købe noget TNT, det ville være rart. Vent. Kan jeg også placere den på en blå? Altså, en anden kom lige og hjælp mig med at tage grøn ud. De er så irriterende. Som om! Grøn, jeg har gang i blå. Jeg skal nok komme og hjælpe dig. Har du gang i blå? Ja. Jeg har en pickaxe, men wow, hvordan gjorde han det der? Ad fiskenes øje, de klamme den der bag øerne. Deres øjne, de er fucking ulækre. Den der bag øerne? Nej. Ej, de er rimelig klamme. De er faktisk rigtig dumme. Super ulækre. Jeg har altså kun to pile tilbage, Gore. Det er ikke sikkert, at jeg kan redde dig. Det er ikke nødvendigt. Jeg redder dig. Hvem er det, der blokker derude? Nej, lad nu være. Ind mod midt, det er mig. Hvad laver du? Ah, okay. Jeg hoppede ned. jeg distraherede jo. Nej, hvor er det dårligt. Ja, det er rigtig dårligt. Okay, nu bliver jeg altså nødt til at komme tilbage. Det her, det går altså dårligt med. Nej, du bliver nødt til at holde skansen. Jamen, jeg har jo en pil tilbage, det er det, jeg lige fortalte dig. Jamen, jeg kan godt købe nogle pil til dig, hvis det er. Nu går jeg selv tilbage og køber. Nej, fordi vi kan jo ikke bare give afkald på det, så kommer de angriber. Jamen, jeg kommer vikar, så. Der er 11 diamonds ind i den kiste der. Fundox vikar service. Yep. Jamen, så lad os lige købe noget protection. Jeg har købt sharpness. Og jeg kan mærke, det er tid til angreb! Nej, oj! Skal jeg opgradere vores forge, eller er det lige meget? Nej, lige meget. Nej, lige meget. Vi skal bare ud og nakke for det. Du skal lade være med at trompete den nu, Saki. Ja, det er et farligt tidspunkt. Du skal ikke trompete. Åh nej. Jeg kan godt lide det. Det er lidt hyggeligt, ikke? Det er sådan det er lige lidt holder. Sprøv. Så er der fremad i Fondok, ikke? Nu har jeg lige lavet sådan en fanfare af episke proportioner. Har du lige lavet en fan af far? Yeah! Er du fan var af far? Så du er fan af dig selv? Det er sat med selvoptaget. Det er sådan lidt. De er dernede. Det er lidt sagt. Vi skal ikke ned til dem, vi skal hen til sengen her. Ah! Nej! Han rammer to gange i luften! Den snyder! Hex. Ew, har vi nogle diamondskutter? Nej, du er der, Kobe. Hej. Hej. Nej, du der. Everybody's singing a song, og det du der til. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at du lige skal gå full retard der. Men det er også lidt dejligt, ikke? Jo. Har du deres seng? Jeg prøver. Jeg tror ikke, de ved, jeg er der, men jeg prøver. Kobe, hvorfor købte du ikke Forge? Det sagde jeg skulle lade være med. No. Hvorfor gør du det ikke, Kobe? Kova, gør det nu. Ikke det, vel? Nej, han har en firecharge. Kova, jeg er død. Lad lige være med at være død, Saki. Det vil være rigtig hævligt, faktisk. Fed timing. Har du den anker, der seng også? Ja. Kæmpe fed timing. Er grøn seng ude, gutter? Jeg har den. Altså, jeg skal nok jeg har lydvarpen, der... Ham der, han hoppede bare i vores. Ja, han gad ikke mere. Jeg kan godt lidt forstå ham. Der er stadig en i live. Nej. Det er ikke mit problem, gutter. Hvor er han? Det har jeg ingen idé om. Jeg gemmer ham. Han står grouchy eller andet på stedet, jo, det ved man. Sikkert ovenpå, måske. Yeah. Ups. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde sikkert, og så måske efterfølgende. Det er fedt. 100% er han ovenpå, måske. Nå nej, vi er gul. Jeg gik og slog på dig, Saki. Fedt. Måske.
Men lige for en sikkerheds skyld, synes jeg. Det er godt lavet. Hvordan bruger man den her spraycan? Jamen, det er kun hvis du har sådan noget der, det tror jeg ikke, du har. Nå. Wow, så du siger, han er dårlig, eller hvad? Nej, siger du, jeg er dårlig? Jeg var ikke klar over, at jeg havde det. Skal vi gå over til blå ud? Ja. Jeg skal lige have nogle blocks. Jeg tænker, vi bare bygger ind til midt. Blå. Hvorfor tænker du det? Der er jo allerede en vej. Dårligt tænkt. I bygger ind fra den her ø, jo. Jeg har 3 stykker TNT. Okay. Hvorfor bruger du dit guld på det? Fordi det er rigtig rart at have. Din dumme look. Er du klar, hvor mange pile jeg kunne købe for sådan det? Ja, jeg kunne måske også have opgraderet mit armor, men ved I hvad, drenge og piger? Ja, det er det, jeg mener, mand. Hold kæft, det... Jeg er lagget tilbage. Jeg så godt det der. Det var nederen. Jeg vil godt lige lov at pointere. Det er ikke, fordi jeg ikke kan finde ud af at hoppe en blok, ligesom sagt. Men jeg er lagget tilbage. Jeg har prøvet præcis det samme. Ej, jeg går lige hen og aktiverer deres trap. Jeg er færdig, dreng. Nej, de er ikke efter dig. De er ikke efter dig, bare roligt. Jeg har ikke... Han har intet liv ham der, når man lige rammer sådan der. Jeg har ikke... Og jeg må sige, der blev jeg lige lidt træt af det der. Lidt skummel? Blev jeg skummemælk? Det har jeg ikke sagt noget om. Okay. Her, Kova, jeg har noget til dig. Okay, jeg vil lige spille den irriterende, den her. Jeg har lige købt det. Ja, men det er jo dumt, ikke? Bare smid den i kisten, ligesom sammen med alle de andre. Jamen, nu har jeg lagt det der, så ligger det fint. I skal ikke vilde mig, at jeg får lov til at blive stående heroppe, vel? Hvor står du? Jeg står oven over blodets base. Nice. Jeg kommer over og hilfer dig så. Ja, det gør vi. Gør de ikke noget? De gør bare ikke noget. Vi har stået over til et rigtig irriterende sted, men nej, de har ikke lige valgt at gøre noget nu. Der kommer en fra blå over mod os nu. Nu fisser, du skal være opspåret. Ja. Nej, han lyver. Nej, men de går over til bare blå. Mere med endstone, det skal han altså lige da være med. Der er altså 2 fra blå. Ja, der er en oppe i midten. Ja, der er 2, men jeg dræber den oppe. Det er nemt. Det er nemt! Skubber dem tilbage. Nå, det har prøvet. Sådan der. Kom så. Han står bare og kigger på mig. Sådan der, nice. Det er super, det der. Han kan ikke komme op igen. Sådan der, kom. Hallo. Yes. Jeg har smadret deres seng. Har du? Yeah. Jeg eksploderer mig selv og ham. Woo! Jeg tror, jeg fik en der. Sådan. Nice, man. Nemt. Altså, jeg tog alle 3 sengen ud. Var du sej? Som den held det er, så påpeger du lige din heldegærning. Det er rigtig godt. Ja, wow. Jeg får altid bare så meget kritik for, at jeg er så passiv. Jamen, tusind tak, fordi I sad så med på den her video. Hvis I godt kan lide den, så må I meget gerne give en like. Og så husk at subscribe til alle de fine gutter, der står lige her. Ellers må jeg bare... Ellers må jeg bare have en fantastisk god dag. Indtil næste gang, vi ses. Farvel. Hej. Hej.